Kom igen. Godt spillet. Kom igen. Giv mig det! Hold da ud. Kom igen, Kasper. Sebastian, bliv ved med det. Sebastian, bliv ved. Jesper, bliv ved din mand. Kom igen, Lille, det er godt gået. Albert Bøsserlød.
meget sidelæns. Bliv på midtermanden. Godt dækket, Kasper! Op med mit, Kasper! Hvad sagde du? Godt, sæt fint. Har det inde i feltet og overtrådt. Kom igen, Kasper. Kom igen. Kom igen. Ned i forsvaret. Kom igen. Drenge, hands up. Giv dem forsvar. Giv dem forsvar. Giv dem hands up. Drenge, hands up. Giv dem forsvar. Igen, Fursø. Jesper, kom næste gang. Jesper. Godt dækket. Kom hjem og dæk. Jeg
Sådan. Godt, William. Kom ud til, William. Ja, drenge, følg nu med, når de skifter plads. I skal ikke flytte her, I skal bytte mand. Kommer ind. Jesper.